Jeg var 8 år, da jeg flygtede hjemmefra fra Sydsudan, fra den landby, der hedder Nasser. Det, jeg kan huske den dag, det var ligesom, at verden går under. Jeg hørte bomber og røg, for det først begynder de at brænde kirkerne ned. Ja, man kunne se, at nogen, altså vi kendte, bliver slået ihjel. Og kvinder bliver voldtaget lige foran en. Familiemedlem er ikke bare nogen langt væk fra, men familiemedlem bliver voldtaget. Det var det værste. Der er soldater op efter os, og de følger os alle vejen. Min mor slippede min hånd, så løb jeg også ligesom løb med resten af flygt. Og så kom jeg til at løbe for langt og blande sig i de folk her i flokken, i hele landbyen, som flygter sammen. Og fra den dag, så har jeg ikke set min familie. Riyad kom til Danmark for 13 år siden. Han bor i Aarhus, læser kommunikation og kultur på en højskole og klarer sig godt. Men fortiden lever i ham hver dag. Så det er en forfærdelig situation, der foregår. Nu er en ny borgerkrig brudt ud der, hvor Riyad kommer fra. Og denne gang er det hans søster, der er fanget i krigszonen sammen med sine 2 små børn. Ja, jeg har den billede af hende her. Sidst Riyad så sin søster, var hun baby. I dag er hun 20 år gammel. Han har forsøgt at få kontakt med hende, men det er ikke nogen let opgave fra en mobiltelefon i Aarhus. Riyad har en drøm om at finde søsteren og måske en dag hjælpe hende væk fra krigszonen. Jeg er på vej til Sydsudan, og vi bliver enige om, at Riyad skal tage med. Det er hende, jeg skal ud og finde. Det er dit ansvar at redde hende. Jeg redder hende. Og redde børnene. Og kunne gøre noget for min søster, det er det eneste, jeg har tilbage. Nogle gange kan et menneske rumme et helt lands historie. En families skæbne kan fortælle mere om en blodig konflikt end nok så mange eksperter. Jeg ved, det bliver svært at finde hans søster, for vi skal krydse en frontlinje i en ond krig mellem 2 stammer. Men måske kan jeg finde ud af, hvorfor Sydsudan, verdens yngste nation, kun 3 år efter sin fødsel, er sunket ned i komplet anarki og kaos. I'm a messenger. To story, I'm a messenger. A survivor, a survivor. Riyad siger ikke ret meget på turen derned. Han har sin egen tunge bagage at slæbe på, ligesom hjemlandet. Sudan har været hærget af krig i årtier. Det arabiske nord undertrykte det sorte og kristne syd. Op mod 2 millioner mennesker blev dræbt, blandt dem Riyads far. Undervejs blev her fundet olie, og det gjorde kun krigen endnu mere blodig, indtil parterne fandt ud af at slutte fred i 2005, så de kunne få fuldt udbytte af det sorte guld. I juli 2011 får Sydsudan endelig sin uafhængighed. Verdens nyeste land er skabt. Dinka-stammen er den største, og dens militsleder Salva Kiir bliver præsident. Nuer-stammen, som Riyad tilhører, er den næststørste. Dens militsleder Riek Machar bliver vicepræsident. Alt tegner godt. Oliemilliarderne vælter ind. Nu skal her bygges et nyt land. Indtil 15. december 2013. Fighting in South Sudan has spread outside the capital Juba after a reported coup attempt at the weekend. The violence has raised fears of a return to all-out ethnic conflict. For Riyad har de sidste 3 år også været dramatiske. Efter 17 års adskillelse får han kontakt med sin mor. Så ringer jeg op og siger til min mor, det er Riyad, din søn. Så det kan hun ikke. Hun bliver ved. Hun gentager 3 gange og spørger, hvem er du? Jeg er Riyad. Igen. Og så den 4. gang sagde hun kaldernavn, som hun plejer at kalde mig. Og så græd hun over telefonen. Så græd hun over telefonen, hvor jeg prøver at sige til hende, jeg er levende. Undskyld. Så hvor jeg sagde til hende, at jeg er levende, og jeg lever, og hun, er det rigtigt, du lever? Da sydsudaneserne får deres eget land, får Riyad pludselig den familie tilbage, som han mistede som 8-årig. Men hun kunne mærke det stadigvæk. Jeg husker alt. Jeg har ikke glemt noget.
Jeg er bare væk i lang tid. Hun fortalte mig, at der er nogle af mine små søskende er født, men jeg var væk. Og dem er derimod sammen med hende, og de vil sige hej til deres bror. Og der begynder jeg at finde ud af, at jeg har et ansvar for Alborg, som jeg skal tage sig af. Men der er en søster, som moren ikke har kontakt med, og hun er nu fanget midt i en borgerkrig. Det er derfor, vi er her. Riyad vil redde sin søster. Jeg vil prøve at forstå, hvorfor et land, der har alt, frihed, ungdom, rigdom, vælger at ødelægge sig selv. I was born in the four corners of South Sudan. My blood run through all these tribes. They have raised me and liberated me from my oppressors until I could proudly say that I have a nation, South Sudan. Vi er på vej gennem hovedstaden Juba. Præsident Salva Kiir og hans Dinka-stamme har kontrollen her. Er man Nuer som Riyad, så holder man lav profil, hvis man ikke allerede er enten flygtet eller dræbt. Nu er vi på vej hen til en flygtningelejr her i Juba, hvor vi skal møde en mand, som måske kan hjælpe os med at finde Riyads søster. Riyad har kun været hjemme én gang i de sidste 20 år. Han er glad for at være tilbage, men han mærker spændingerne under overfladen. Jeg kunne godt mærke det. Jeg kan se det for folk, at dengang det er et år siden, jeg har været her. Og jeg kan også se for folk, at dem fra Nuer-stammen, at det er ikke trygt at være omkring, at være i midtbyen. Så de er kun her om dagen, og om aftenen så er de tilbage igen til flygtningelejre. I udkanten af Juba bor 20.000 mennesker nu i teltlejre under FN-beskyttelse. Flygtningene overlevede 2 blodige døgn i december 2013. Dengang gik dinkaer fra hus til hus for at finde medlemmer af Nuer-stammen. De myrdede, voldtog og plyndrede. Det er ikke let at få et kamera med ind her. Det er kun timer siden, at grupper af flygtninge gik løs på hinanden i blodigt kaos lige her ved indgangen til lejren. Nerverne sidder uden på tøjet. Det var meningen, at FN skulle være med til at opbygge et nyt land her efter uafhængigheden, træne politifolk og den slags. Nu er 13.000 FN-soldater gravet ned for at forsvare sig selv og, når det er muligt, de 1,5 million sydsudanesere, der er på flugt fra anarkiet i deres eget land. Okay, det gik ikke så. Vi kan ikke komme ind i flygtningelejren her, siger FN, fordi der har været ballade, der har været slagsmål, så vi skal prøve at finde vores kilde et andet sted. Så bliver jeg ringt til nogen, der kender dem, som jeg har telefonnummer til, som der kan hjælpe mig ind til at komme til lejren. Vi beslutter os for, at Riyad og den lokale journalist Philip skal tage tilbage til lejren uden kamera og uden hvide mænd. Selv kan de gå lige ind og prøve at finde den kilde, der har oplysningerne om Riyads søster. So what did you find out about the guy? Actually, the guy is scaring to come out of the camp because of this life. Yes. In fact, the guy is a soldier. Then he's fearing that he will lose his life at any time because he's thinking that people are monitoring those who are soldiers inside the camp. So he suggested that it's better for us to go and meet him inside the camp and interview him from there. Okay. And he said that there is no problem. And now he's scared because he's with the opposition. Yes. Han har givet telefonnummer, som vi kan ringe til, men han kan desværre ikke komme med ud, fordi han er fra Nuer-stammen, så er han automatisk opposition. Så han vil ikke komme med. Nej, men på grund af hans sikkerhed. Det nummer her, hvad kan vi gøre med det så? Den telefonnummer, så kan vi ringe til en, der kan kalde min søster. En, der bor lige 5 minutter, så det er en, der er sammen med søsteren. Det nummer, vi har fået, er til en satellittelefon i byen Lea. Lea ligger ca. 800 km mod nord. Det er oppositionslederen Riek Machars hjemby. Stort set alt er ødelagt i Lea efter de sidste måneders kampe. Satellitfotos viser, at over 1100 hjem er brændt ned. Selv hospitalet, som Læger uden grænser drev, er raseret. Patienter, hospitalsudstyr, medicin, alt er væk. Riyads søster og hendes 2 småbørn opholder sig et eller andet sted i ruinerne. Vi har kontakt nu til der, hvor din søster er. Hvad tænker du om det? Ja, så vi må prøve at komme tættere på. Vi har mulighed for at tage op til Lea, der hvor hun er. Ja, men det er en farlig vej stadigvæk. Det er på den anden side fra den. Ja. Hvad betyder det? Det betyder, at det er en liv og død stadigvæk.
Og jeg kan ikke tage tilbage til Danmark igen. Hvor jeg har fundet min søster. Der er ingen let vej til Lea. Her er ingen indrigsfly i Sydsudan, ingen tog eller busser, ingen asfaltveje nordpå. Uden for Juba hersker naturen og geværet. Nu er vi på vej til lufthavnen, fordi vi har fået en chance for at flyve med FN hen til Lea. Det er den by, hvor vi tror, Riyads søster opholder sig. Og det er den eneste måde at komme derhen på en sikker måde, fordi vi skal krydse fronten. Et stort kinesisk firma er lige begyndt at bygge en ny lufthavn i Juba, borgerkrig eller ej. Kina har store interesser i Sydsudan. Det er kineserne, der pumper olien op af undergrunden og køber den af præsident Kiir. Chinese officials in South Sudan, together with the country's president, are here to witness the commencement of upgrading. Det kan indbringe Kiers regering $50 millioner hver dag, hvis alle pumper kører. Nok til at brødføde og opbygge en nation. Eller nok til at føre krig. China always stand in the side of South Sudan people. Denne morgen er lufthavnen et stort kaos. Alle FN-fly i den retning, vi skal, er aflyst. Der er udbrudt voldsomme kampe omkring oliebyen Bentiu, nord for Lea. Alle ved, at den part, der kontrollerer oliestrømmen, vinder borgerkrigen. I forreste linje i kampene er drenge ned til 12-13 års alderen. Sådan har det været her i årtier. Da Riyad bliver væk fra sin mor som 8-årig, ender han i en flygtningelejr. Her træner oprørshæren drenge som soldater og hjernevasker dem. Jeg skal tilbage og kæmpe og slå nogen ihjel. Det er bare det, der har overtaget mit hoved, altså måde at tænke på. Det er den måde, jeg har tænkt på hele vejen. Jeg græder hver gang, når det bliver nye børnesoldater, der bliver taget, og jeg ikke bliver taget med. Så græder jeg. For jeg kan ikke forstå, hvorfor kan jeg ikke komme med? Hvorfor kan jeg ikke skyde den første bullet? Ikke? Første skud. Det er simpelthen andre derinde. På vej tilbage fra lufthavnen falder vi over en militærparade. Ironisk nok søsætter regeringen en kampagne mod brugen af børnesoldater netop i dag. For ending recruitment and use of children. Manden, der snakker her, det er forsvarsministeren, som lover, at regeringshæren vil holde op med at bruge børn som soldater. Men hans ord, de klinger en lille smule hul, fordi ikke ret langt herfra, der kæmper børn lige i dette øjeblik på begge sider af fronten, ligesom de har gjort det i årevis her. Riyad kom til Danmark, før han kom til fronten. Det gjorde manden her ikke. Han voksede op med et gevær, som tusinder af andre børn i Sydsudan. Nu bruger han musikken til at advare om, hvad der sker, når børn bliver trænet til at slå ihjel. The way we are like time bomb, literally. You are annoyed. The only thing that you see that can protect you at that particular time now is the gun, and is to face it to somebody. You see, that's how we were. We were too dangerous than anything else. We were dead inside completely. You don't spare nothing. There are two rules, in your life. You don't say sorry, you have your gun. These are the thing, basic. The rest of the thing doesn't matter, that you kill somebody or you did not kill somebody. That's not the big deal. Big deal is that you don't say sorry because by making mistake, because you will be beaten to death. FN-flyet til Lea er aflyst igen. Riyad bliver på hotellet. Jeg vil prøve at finde en forklaring på konflikten, der stikker lidt dybere end stammekrig og oliepenge. Det er næsten umuligt at få nogen til at udtale sig om politik, til at tale ærligt og åbent her i Juba i Sydsudan. De er simpelthen bange for repressalier. Men der er en mand, der godt tør sige det, som det er. Og det er ham, der ejer den her avis. Han har jo også en tv-station. Og grunden til, at han er åbenmundet, det er, at han er giftet ind i præsidentens familie. Mr. Ball. Thank you very much. Nice to meet you. Verden var mere end naiv, da den troede, at militslederne her kunne lægge uniformen og blive politikere fra den ene dag til den anden, siger chefredaktøren. When I went to the village in February, I found that my mother have about 5 rifles, and she's an old woman. And then every woman have 5 rifles. What do you expect from the young people? All this, they go back to the issue of creating jobs.
historically, South Sudanese were not allowed to work in big offices in Sudan. The only skills which was given to us was war. So you have to be a police, you have to be a soldiers in the army, you have to be in the security. And then these people, they were all laid off during the independence. Now these people, they are staying idle here. What do you expect? Chefredaktøren siger, at Sydsudan allerede er en fejlslagen stat, og meget let kan blive den næste rede for alverdens terrorister og kriminelle. There's no body that is protecting this country. From my opinion, I have been moving around. There's no government control on things. Vi har fået plads på et FN-fly nordpå. Jeg havde håbet på en direkte rejse til Lea, men undervejs skal vi skifte til en helikopter i et Dinka-kontrolleret område. Ikke nødvendigvis en god idé, når vi har Riyad, et medlem af Nuer-stammen, med på turen, men det er den eneste mulighed for at nå frem til hans søster. FN fungerer nærmest som et flyselskab her. I regntiden er store dele af Sydsudan omdannet til en ufremkommelig sump, så FN flyver nødhjælpsarbejdere rundt mellem byerne. De 2 piger her på 12 og 16 skal også til Lea. De har ikke set deres forældre i 1 år på grund af krigen. Nu bringer UNICEF dem sammen. I feel happy when I see my father there and mother. I feel happy. You miss them? Yeah, I miss them really. Alene i år er mindst 6.000 børn blevet væk fra deres forældre på grund af borgerkrigen. Præcis som det skete for Riyad for 20 år siden. Historien gentager sig. På en rød jordstribe nær fronten skifter vi til en helikopter. Den skal bringe os det sidste stykke ud til Lea. Men inden vi når at lette, bliver vi tilbageholdt af sikkerhedspolitiet. De tager vores pas og papirer og anbringer os i et lille skur. Vi føler os truet og bliver nervøse for Riyads sikkerhed. Jeg ringer til alle, jeg kan komme i tanke om, så vi kan få Riyad væk herfra. FN, UNICEF, vores kontakter i regeringen, den danske ambassadør i nabolandet. Imens letter helikopteren mod Lea. Situationen er nu, at vi har været tilbageholdt i 2 timer, 2,5 timer cirka, i Rumbek, som er halvvejs til der, hvor vi skulle have været henne, nemlig til Lea af efterretningstjenesten. Og det har været en nervepirrende og meget ubehagelig oplevelse, tror jeg. Godt, jeg kan sige for os begge to. Riyad, hvordan oplevede du det? Jeg vil sige heldigvis, at da jeg ikke ville have taget med og blive kidnappet i stedet for, så det var, at det hjælpede sådan, at jeg kunne komme med tilbage igen til Juba eller tilbage igen til Danmark. Det kunne også være en værre situation. Jeg kunne godt se det på folk. Men det er ikke overstået. Da vi lander i Juba, står agenter for sikkerhedstjenesten på landingsbanen. De tvinger os ind i en bil og kører os til et sted, vi ikke kender. Det viser sig at være Sikkerhedspolitiets kontor i lufthavnen. Her truer en mand i civil os på livet og siger, at han meget let kan få os til at forsvinde. Vi får ingen forklaring på, hvad der sker. My biggest concern is that we're traveling with Riyad, who belongs to the Nuer tribe. And this is, this is a fact that made us very worried when we were detained. Sidst på dagen er vi tilbage på hotellet. Jeg er klar over, at vores mission er mislykkedes. Vi kommer ikke frem til Riyads søster. Nu gælder det om at få ham sikkert ud af landet. Men vi mangler stadig vores pas og papirer. Da jeg så dem komme op til flyet i den bil der, man kan se på lang afstand de der 2, det er et par bøller i skjorter, ikke? Pæne skjorter. Ja. Og så en på bagsædet. Det er ren had, det foregår der i den kontor, fordi de snakker sprogen. Ja. Altså det er ikke nationale sprog, det er sådan noget lokale sprog, de snakker. Ja. Og han sagde også det her mand der, at holde øjnene lige med den, de må ikke snakke i telefon. Jeg har bestilt fly til Etiopien om eftermiddagen. Vi har stadig ikke vores pas, men nu pakker vi telte, soveunderlag, myggenet og andet, vi skulle have bragt ud til Lea, og sender det til Riyads onkel i en af flygtningelejrene uden for Juba. Når vi skal ikke selv lægge båten, så skal vi give den til familie i flygtningelejre. Ja. Og det tror jeg, de har mere brug for den, i stedet for at tage den med til Danmark igen. FN sender en skudsikker bil for at hente os ind på FN-basen, men vi har et vigtigt stop på vejen. Yes, we've been picked up by UN Security, and we're coming to the Foreign Ministry. Danmark giver over 200 millioner kroner i bistand til Sydsudan hvert år. Måske derfor er landets udenrigsminister taget ind på kontoret på en lørdag
for at møde os. Thank you very much. Jeg spørger ham, hvorfor vi blev tilbageholdt og truet af sikkerhedstjenesten dagen før. The question is, why were you stopped? You were stopped for your own safety. Because in Lair area, this is an active rebel area where there's fighting going on. I understand, but then I have to ask you why, if you're concerned with our safety, why would the officers of the intelligence service threaten us with violence and disappearance, which they actually did yesterday? I don't think can be any disappearance. If you see all the conflicts all over the world, you will never get a record of any journalist that has disappeared or killed in the Republic of South Sudan. But go to what happened in Syria, go what happened in Somalia, go. Thank God nothing has happened to you. Here you are meeting a minister of foreign affairs. In your own country, our journalists will never even see the Minister of Foreign Affairs. I'm not sure. It shows our concern for your safety. And for the threat of violence? I don't think that they should, if the individual did that, it is not allowed for any threat of violence. They are not trained to threaten people with violence. Næste morgen vågner jeg på et hotel i Addis Ababa, hovedstaden i nabolandet Etiopien. Aftenen før slap vi ud af Sydsudan. FN's sikkerhedsfolk fulgte os helt ud til flytrappen. Her gav bøllerne fra efterretningstjenesten os vores pas tilbage. På sit hotelværelse ringer Riyad igen til satellittelefonen i Leer. Det lykkedes ikke for os at krydse fronten og nå frem til hans søster, men han har ikke opgivet håbet om at høre hendes stemme, at få bevis for, at hun er i live. Jeg mangler at høre oppositionens forklaring på kaoset i Sydsudan, så jeg mødes med en af lederne, der nu er i eksil i Addis Ababa. We were calling for reforms. If Salva would have allowed democracy to take place, we would not have this war. But now the war is imposed on us. Yes, there is a war now, but we are ready and committed to end this war as soon as possible. Ambassadøren tilhører Nuer-stammen ligesom Riyad. Han siger, at hans største ønske er at samle Sydsudan, men at det kræver støtte fra de lande, som var med til at presse på, da det kristne syd løsrev sig fra det muslimske nord. Det er iblandt Danmark. I think you left us alone too early, because you assume that we are going to be able to handle ourselves. The work that has been done by the European Union, especially Denmark, it is commendable and appreciated. And my appeal to the people of Denmark, you should not disown us or leave us alone. Okay, Marlon. Hallo. Marlon. Pludselig lykkes det at komme igennem. Okay, selvfølgelig. Hallo. Okay, det er det. Hallo. Det er det, jeg var. Marlon, det er men sig gå lungerne. Why you love the doctor, my brother? Det er det, sig Nå, hvad gør den, jeg bare? Riyad har talt i telefon i godt 10 minutter. Bye. Ja, så har jeg snakket med min søster. Så det der med, at jeg har snakket i telefon med hende, så det er ligesom, at hun er levende. Hun er et eller andet sted i nærheden, i næste værelse. Ikke? Så jeg har en håb på, at jeg kan godt se hende. Nogle gange kan et menneske rumme et helt lands historie. En families skæbne kan fortælle mere om en blodig konflikt end nok så mange eksperter. Krige har splittet Riyads familie for alle vinde. Hans far er dræbt, moren bor i en flygtningelejr i Kenya sammen med 3 børn. En søster bor i Australien, en anden midt i borgerkrigen, og Riyad bor i Aarhus. Han har ikke været sammen med hele familien, siden han blev væk som 8-årig. Og at samle familien nu kan vise sig at være lige så svært som at samle Sydsudan om fred. Det er det, der vil være målet, at jeg kunne få en hel familie samlet. Men så kunne det være så kunne det være det bedste, der kan ske med mig. Men det bliver ikke Sydsudan. Det kan jeg ikke se et fremtid i det lige nu. Men det må være et andet sted i verden, der accepterer mig og vil have mig med min familie.